It's the song. Now let me tell you though. Mor for helvede! Velkommen, som Ågaard ville have sagt det på sin egen dejlige måde. Jeg så, han har lavet en vlog for sin efterskole. Mega nice, jeg har lige set den. Og jeg mener også, at jeg liker den. Det kan vi kigge på bagefter. Det er lige meget. Jeg kan gå ind og kigge. Gå ind og stå op på. Har gæstliket Ågaards video. Jeg elsker den, og hvis jeg ikke har liket den, så skal jeg nok like den. Inden for den nærmeste fremtid. Og grunden til, at jeg laver så mange vlogs, det er fordi, jeg ved ikke, om I ser det. Prøv at se, man. Hvad sker der? Det er bare sådan noget stress fra arbejde og sådan noget. Bare for sådan nogle bumser og noget klam shit. I don't give a shit. Pointen med den her vlog i dag er, at vi skal snakke om noget ufatteligt seriøst. Vi skal snakke om helvede. Vi skal snakke om... Det er faktisk snakke om. Nå, fuck det. I dag, der kan vi blandt andet snakke om, at jeg har rundet 10.000 subscribers. Oh my god. It's just fucking amazing. Jeg skal lige... Jeg ved ikke lige, hvad jeg lavede der. Jeg skulle lige den pænt op. Jeg har faktisk op på 10.563 nu, og det er sådan pænt sygt. Ja, pænt sindssygt. 10.000! For helvede, mand. Det er jo fuldstændig vindegalt, altså. Og det er 10.000 dejlige mennesker, som jeg alle sammen elsker, og jeg har mødt dem personligt. Hver eneste af dem. Eller, altså jeg vil gerne møde jer alle sammen personligt, men jeg har også et arbejde på pas og en kat. Og katten er jeg her ikke lige nu, så hvis I sidder der efter, og tænker, okay, hvor fanden er din kat? Jeg vil sgu ikke se den. Der er sgu ikke nogen. I går en telefon, og den ligger derovre nu. Nej, men i dag har jeg en hyldest. En direkte hyldest til alle de folk, der hjælper mig her på YouTube. Og tro det eller ej, der er mange. Jeg laver ikke alt det, jeg laver alene. Jeg har et såkaldt crew, altså en masse homies, som er så flinke at hjælpe mig med alt muligt. Blandt andet, for at nævne nogen, Brian skulle jeg nævne først. Han er den, der har flest subs. Altså Brian er dejlig. Brian er den, der har mest erfaring af os alle sammen her på YouTube. Brian er en ældre herre. Eller, undskyld Brian. Nej, han er en dejlig banan. Og jeg elsker Brian. Så er det sagt. Så den her forlovelsesring, nej, det beholder på. Jeg elsker ikke Brian på den måde, men jeg kan godt lide ham. Det kan jeg. Jeg prøver lige kameraet. Sådan der. Ja, men som sagt, Brian, han er simpelthen YouTube-besvar på Buddha. Han er en guru uden lige, og han har så bare, altså hvis man har noget, der er i tvivl om, så er det bare at spørge Brian. Det skal I selvfølgelig ikke gøre, fordi så bliver den jo havnet med spørgsmål. Men også andre, der kender ham og snakker med ham til daglig og sådan noget, så er det rimelig dejligt at have en så god homie som ham til at hjælpe en med dem, hvis du har nogle spørgsmål angående YouTube eller et eller andet weird shit. Så stor congrats til Brian. Og som sagt, havde det ikke været for Brian, så havde jeg ikke været på 10.000 subscribers. Så havde jeg måske været på 2.000, eller 100, eller 25. Ej, 25, jeg havde 43 dengang. Og den historie kan jeg ikke snakke om, den snakker om så tit. Folk på livestream spørger, Brian, hvordan var det nu, du fandt gags? Og så siger han, i Randsten, og så siger jeg, så er den færdig. Men ja, stor ønske på Brian. Den næste, vi har, det er en gut kaldet Dildy Moose 2. Han er en rigtig flink fyr, og jeg snakker med ham næsten hver dag. Jeg har ikke snakket med ham så meget her på sidst, fordi jeg er på arbejde og sådan noget, men han hjælper mig med... Fuck godt Ja, fred kan man sgu ikke få, når man sidder og optager en vlog. Det var forresten Bløjenkat, der ringede, den lille faggot. Gå ind og tjekke ham ud på YouTube. Han hedder Martin.dk. Jeg kan lige prøve at finde hans kanal til jer, så smider ned i beskrivelsen. Rigtig god ven også, men ham er vi ikke kommet til endnu. Rolig nu. Først og fremmest, så har vi... Vi kommer til Dildy Moose. Dildy Moose er den gut, der hjælper mig med alt mit grafiske mediedesign, fordi jeg personligt fatter lige så meget af Adobe, som en pære fatter en hat. Derfor så har jeg fået Dildy Moose til at hjælpe mig med at lave det. Og han er en flinker fyr, udover det hele. Skat, hvad står du og kigger på? Du går væk. Jeg skal... Vil du med?
Nej, vel? Smut. Ikke lige nu. Man kan ikke optage en vlog i morgen. Ja, det vil blive forstyrret. Ej, bumser. Ej, men tilbage til Daniel, for jeg synes, jeg springer mig i det. Men vi skal have overstået. Daniel, pisse dejlig fyr. God til alt det der med at designe. Det er ham, der lavede en baggrund. Det er ham, der lavede min intro. Det er ham, der har lavet min baggrund på min computer. Jeg ved ikke, jeg har den tændt herovre, men I kan sgu nok ikke se det på grund af lyset. Nemlig så kommer solen ind herovre, så vi skal skynde os lidt, inden solen indhenter mit vindue. Stort tak til Lille Mus. Så er der selvfølgelig nogle andre, der er Pjorn, der er Sofie, der er Stupidogos og sådan nogle, der hjælper mig psykisk. Og dermed blev Ankit og Steven og Peter og Nå ja, altså Fausing og Potter og dem. Det ved jeg godt, dem nævner jeg ikke nu, men det er fordi, det tilhører en anden gruppe. Det er dem, man har erfaringer med, dem man kan udveksle erfaringer med let's plays og gameplays og sådan noget med. Det er hele den der skare af YouTuber der. Og så er der også en anden stor tak til Siebert, fordi han har været sådan en dejlig dreng og hjælper med livestreams, altså holde øje med livestreams og hjælper med at holde min server, fordi jeg kan ikke selv holde min server åbenbart, så jeg har Siebert til at passe på min, og jeg har den stadig, men jeg har den nok ikke så meget længere, fordi jeg bruger den ikke rigtigt. Så synes jeg, det er synd, at der er en anden stakkels gut derude, der skal sidde og sponsorere den for mig. Så jeg lukker den i løbet af et par dage, eller et par måneder, eller sådan noget. Men jeg overvejer virkelig at købe min egen, og så købe min egen server. Helt selv, for egen lomme, for egne penge. De penge, som findes i disse dejlige patter, eller lommer, skulle jeg så sige, pattelommen. Men ja, tilbage, væk fra server. Tak til Siebert, tak til Daniel. Og tak til Stologård og Bjørn og Sofie og alle de der. Altså, jeg vil ikke sidde og blive hængt op på, nu er sikkert nogen jeg mangler, fordi at jeg ikke har nævnt dem. Men I betyder lige så meget, jeg kan bare ikke huske. Jeg har faktisk åbnet en Skype herovre, altså den blev åbnet af Blue Anket, den lille fact. Arne er også en rigtig god hjælper. Palle, mega flink. Pippi, som er min gode homie. Jakob der, pisseflink fyr. Ham har jeg lavet rigtig meget med. Det er også ham, der har min gamle computer, så stadig nogen, der er i tvivl derude. TJ, Fræk Banan, det er en af mine dejlige tilhængere fra alle mine forskellige livestreams. Han er der altid, så det kan sige, skal være ham på Skype. Og så er der Gamer Jockey, han er også været rigtig flink. Gamer Jockey, hvis der ikke ved, hvem han er, så har han i sin tid ejeren af Gigas Max Creed, hvilket er den server, som jeg blev opfostret på. Altså jeg vidste ikke, hvad kommandoer var, før jeg gå ind på Gigas Max Creed. Det var da jeg lærte mine første kommandoer, og Gamer Jockey, han var så flink at lære mig op igennem det hele. Nu må stige graderne, indtil til sidst var co-owner af serveren. Hvad det er, det er fandme nice. Og det er også stort taknemmelighed til ham. Olga skal også lidt taknemmelighed, fordi at jeg filmede Let's Play med Olga, og jeg ved, Olga var også i en årgang, at man inde på Gigas Max Creed. Det var sgu hyggeligt. Det var gode tider dengang. Det var dengang, man ikke blev forfulgt så meget, vil jeg sige. Og jeg kan se ud, kan I genkende det træ? Fordi det træ findes kun der. Så hvis der er nogen, der kender det træ, så skal I ikke sige det. Nogen går og søger. Hvor the fuck er det? Hvor the fuck er det? Hvor the fuck er det? Men ja, også tak til dem. Og til alle de andre, der sidder og jeg sidder og snakker med hver dag, I ved det selv. Tusind tak også. Altså, jeg kunne ikke lave YouTube, hvis ikke jeg havde hele den her dejlige vennegruppe. Og man møder rigtig mange mennesker over YouTube. Og det er pisse lækkert. Jeg elsker min YouTube-kanal. Jeg vil ikke lade noget ramme den YouTube-kanal overhovedet. Det eneste, jeg vil sætte højere med YouTube-kanal, det er min kæreste. Killing er ikke engang vigtig af min YouTube-kanal. Jeg kan godt lide min killing. Rundt ud af nogle arver, der hygger sig herude et eller andet sted. Men altså, hun hygger. Skat, kan du så gå væk? Jeg skal filme. Så gå væk. Hun er faktisk lige der, kæresten. Skat, jeg sidder lige og filmer. Kan du så lige gå ud, så jeg kan filme færdig? Så, ud med Mås. Så, Mås. Din hvad? Hvad mangler du? Dine øjneting? Det ved jeg ikke for hende. Forresten, så de briller, der plejer at ligge her bagved, de ligger her ikke nu. Det er altså Camillas, det er ikke mine. Jeg bruger ikke læsebriller eller noget. Jeg ved godt, der var mange, der spurgte om det, og jeg tænkte, hvad fanden? Hvor skulle det ikke briller? De har sagt feminin. Ja, de er lidt feminin. Det er sådan nogle lidt lyserøde-agtige nogle. De er lille og mønstret med blomster. Shit. Noget fin mønstret i kanten også.
Oh my god. Der fik jeg en lille brilledesign med også. Når jeg ved ikke, I kan se det, jeg har faktisk begyndt at prøve at gro lidt skæg her, fordi jeg tænkte, nu er det på tide, at manden med kasketten, han lige får noget skæg her til alle de dejlige seere, Yes, Benjamin og hele lortet, og Single Let's Play Minecraft fortsætter, og nej, det var slet ikke det, vi kom fra, for helvede, det er jo ikke en random vlog det her, men tosk. Tak til alle dem, der støtter mig. Tak til alle de dejlige beskeder. Tak til alle de lækre baggrunde, jeg får hver eneste dag på Facebook. Tak for alle de likes. Tak, fordi jeg laver jo ikke noget selv. Men så synes jeg også, at det er på tide, at, eller det gør jeg i forvejen, I skriver allerede, at mine videoer er fede, og synes det er awesome, det jeg laver, og awesome gags, og alt muligt. Og jeg har aldrig troet, at det ville blive så fedt. Jeg ved godt, der er mange derude, der kun tænker på at starte kanaler, fordi jeg tænker, jeg får også blive famous. Eller ikke, jeg betragter ikke mig selv som kendt. Fordi hvis jeg var kendt, så ville jeg blive kendt, når jeg gik ud på min hoveddør. Det gør jeg altså ikke. Jeg aner ikke. Det er ikke nogen, der genkender mig, når jeg går. Fordi jeg går på det huske. Men ja, tusind tak for al den dejlige hjælp og medgang, jeg har fået her. Det er jeg simpelthen glad for. Og så er der ikke lang tid til at overhale Brian. Og så kan vi give Brian et shoutout. Det er godt, Brian. Link til kanalen nede i bunden. Kan I have det godt alle sammen. Og husk, pas på på det. Det er fejl.